Jeg hedder Kirsten Lise Andersen og er privat praktiserende sundhedsplejerske med min egen virksomhed Working with Baby. Jeg har 15 års erfaring i arbejdet med børn som autoriseret sygeplejerske og sundhedsplejerske, og så er jeg mor til 4. Denne video kommer til at handle om brugen af sutteflaske. Der kan være mange årsager til, at man vælger at give sit barn flaske frem for at amme. Det kan være, fordi man har udfordringer med amningen. Det kan være, at man ønsker at supplere sin amning med en flaske. Og det kan der være forskellige årsager til. Det kan også være, at ens mælkeproduktion er for lille, så man bliver nødt til at supplere for en periode. Mange kvinder kan være kede af den beslutning, at de bliver nødt til at give flaske i stedet for at amme. Det er vigtigt her at sige, at der er ikke noget, der er bedre end noget andet. Vi ved, at myndighederne anbefaler, at man ammer, men sutteflasken kan være et rigtig godt alternativ hertil. Og målet er jo, uagtet hvad, at have en mæt og tilfreds baby. Man kan give sit barn en rigtig tryg tilknytning, når man giver flaske, som er lige så god, som når man ammer. Hvis man er bevidst omkring at lægge masser af hud mod hud med sin baby og have hyggelige stunder med god øjenkontakt, mens man giver sutteflasken. En af fordelene ved at give sutteflaske er, at du sikrer, at dit barn får mad nok, og du kan se, hvor meget dit barn spiser. Hvis I benytter modermælkserstatning i sutteflasken, kan I opleve, at barnet spiser færre gange i døgnet, end hvis et barn bliver ammet. Barnet bliver mere mæt af modermælkserstatningen, og I kan også opleve, at jeres barn kan sove flere sammenhængende timer i træk, end når barnet bliver ammet. Det skal også nævnes, at det er en fordel, når man giver sutteflaske, at den anden forælder også har mulighed for at tage over og give barnet mad, hvilket kan sikre, at moren kan få mere sammenhængende søvn og kan få nogle pauser i løbet af døgnet. Hvis vi ser på de forskellige typer af sutteflasker, kan man få sutteflasker i plast og i glas. Man er blevet opmærksom på, at plastflaskerne udskiller større mængder mikroplast, og den danske Sundhedsstyrelse er gået ind og anbefaler nu, at man bruger glasflasker. Man kan derfor være opmærksom på at vælge glasflasker frem for plastflasker, når man giver sit barn sutteflasker, så man sikrer sig, at de får mindst mulig skadelig kemi. I forhold til niplen på sutteflasken, altså sutten, som I anvender på sutteflasken, anbefaler jeg, at hvis man supplerer sin amning med brug af sutteflaske, at man anvender den runde nippel på sutteflasken. Den runde nippel er også god at anvende, for at barnet ikke opnår det, man kalder nippelforvirring. Altså en forvirring om, at der er forskel på at sutte på flasken og på mors bryst. Når man ammer, anbefaler jeg ligeledes, at når man supplerer, at man gennem hele ammeforløbet bruger det mindste hul i sutten på sutteflasken, så flowet er langsomt, ligesom det vil være, når barnet sutter ved brystet. Hvis flowet er for højt, når barnet får flasken, er det, man kan opleve, at barnet lige pludselig bliver mere interesseret i sutteflasken end i mors bryst, fordi det vender sig til, at det går hurtigere og skal arbejde mindre for at få mælk ud ved sutteflasken. Du vil meget nemt kunne se, om flowet er for hurtigt. Det er vigtigt, at barnet ikke kløjser i mælken. Hvis det gør, tag det lidt op. Hold en pause i måltidet og bøvs dit barn af, inden du lægger det til igen. Et flaskemåltid skulle gerne vare lige så lang tid som et ammemåltid, og det vil sige, at det skulle gerne vare omkring et kvarters tid at give en sutteflaske. Hvis det går meget hurtigere end det, er det vigtigt, at I kigger på, om barnet har den rigtige nippel, det rigtige hul i sutten, og det kan være en idé måske også at holde nogle pauser i flaskegivningen, så det ikke går for hurtigt for barnets mave, så barnet kløjser i det, eller får slugt for meget luft og får ihærdig imens. En sutteflaske kan introduceres fra fødslen af, hvis man vælger at fravælge amningen af forskellige årsager, så introducerer man den naturligvis fra starten af. Andre introducerer den, hvis de har udfordringer i starten med amningen, at barnet har brug for supplement, og gør det gennem en kortere periode, hvorefter de overgår til fuldamning. Og andre igen ønsker på et tidspunkt at introducere sutteflasken, så de har muligheden for at supplere i tilfælde af, at de ønsker at være væk fra barnet, eller har behov for at være væk fra barnet. Og der er det vigtigt at være opmærksom på, hvornår og hvordan man introducerer sutteflasken. Når amningen er veletableret,
kan man starte ud med at prøve at give en flaske. Og det kan man gøre med udmalket modermælk, eller man kan gøre det med modermælkserstatning. Det man skal være opmærksom på, det er, at barnet får mængden af mad i et stille og roligt flow, som svarer til, når barnet spiser ved brystet. Når moren som ammer er væk fra barnet, og barnet bliver suppleret med en flaske. Hvis man der vælger at tilbyde modermælkserstatning, så moren springer en amning over, er det vigtigt at være bevidst omkring at få mælket ud, både så man ikke får en mælkeophobning i brystet som kvinde, men også for at holde mælkeproduktionen oppe. Særligt hvis det er noget, man gør ofte. Hvis I ønsker at give en sutteflaske med jævne mellemrum, kan det være en god idé, at barnet jævnligt bliver præsenteret for den kunstige nipple, både i form af, at barnet sutter på en sut indimellem, men også at barnet en gang imellem bliver tilbudt sutteflasken. Hvis I oplever, at jeres barn ikke vil tage sutteflasken, kan det være en god idé, at medforældrene giver sutteflasken, når moren ikke er til stede. For når moren er til stede, dufter der mælk, og barnet ønsker naturligvis at komme til brystet, når det er muligt. I det øjeblik, at moren ikke er i samme rum, og medforældrene er alene med barnet, vil det være langt nemmere at give sutteflasken, og at barnet tager imod med succes. Hvis I har en fuldarmet baby, og I gerne vil introducere en sutteflaske, er det vigtigt at være opmærksom på, at det godt kan tage lidt tid, før jeres barn vil acceptere sutteflasken. Her kan det være en god idé, at den mælk, I tilbyder sutteflasken, at det er morens mælk, altså udmalket modermælk, så det er den mælk, barnet er vant til at få. At moren ikke er i samme rum med barnet, når medforældrene giver flasken, og at I forbereder det lidt i god tid, når I ved, at der er en dag eller aften, hvor at barnet skal være alene med den forælder, der ikke ammer, sådan at barnet stille og roligt vender sig til at tage sutteflasken. Det er vigtigt, at I sidder med barnet, så der er god øjenkontakt, og så I holder flasken vandret, så sutten, altså nipplen, den er fyldt ud med mælk, så barnet ikke får slugt for meget luft. Man berører med sutten på sutteflasken, altså med nipplen, ligesom med brystet, der berører man barnets læber, så barnet åbner munden op, og når barnet åbner munden op på vid gab, placeres sutten og sutteflasken i munden på barnet, så sutten den kommer op og rammer den bløde gane, og barnet går i gang med at sutte. Særligt hvis du ammer, er det vigtigt, at barnet får nipplen godt ind i munden, når munden er helt åben, så barnet sutter med den samme teknik, hvor man kan se helt op på kæbepartiet, at det bevæger sig, når barnet det sutter. For hvis barnet sutter yderligt på flasken, vil det typisk også gøre det på brystvorten, når det er, barnet bliver lagt til der, hvilket vil skabe, at du kan få rigtig ømme brystvorter. Under flaskemåltidet er det vigtigt, at du hele tiden kigger på dit barn, at de har øjenkontakt, når barnet er vågne, og at du ser, at dit barn virker roligt og tilfreds. Hvis amningen lykkes, er det fantastisk, og det er en dejlig ting at kunne ernære sit barn ved brystet. Men der er også rigtig mange, som har brug for at supplere amningen, måske gennem hele deres ammeforløb, og der er også nogen, der af forskellige årsager er udfordret på at amme, eller ikke har lyst til at amme, og der er flasken et fantastisk alternativ. Det vigtigste er, at I vælger det, der er rigtigt for jer og for jeres barn, så I får en mæt og tilfreds baby, hvor at det at give mad er en hyggelig stund, hvor at I har en god og tryg tilknytning og en dejlig, behagelig stund for begge parter, både den, der giver maden og for barnet.